Hej. Hej YouTube, jeg har anskaffet mig sharpbusser. Okay, sharpbusser. Og vi har en gæstestjerne med i studiet. Nej, vi har en gæst med. Ham der render rundt og slår folk med en stegepande. Jeg skal nakke nogen fra siden, eller bagfra. Wow, jeg kører lavt. Ja. Jeg kører på 19 fps. Så skal der slå folk ned med en stegepande. Au, og så bliver jeg ownet af en. Er det ikke bare sejt? Og vi skriver i videoen, hvor mange... Okay. Du skal tjekke, hvor mange kill du har lavet med din stegepande, så skriver vi op, hvor mange i videoen, hvor mange du har lavet. Yes, sir. Indtil videre er det 1. Okay, første kill kommer på skærmen nu. Nå, sådan der. Hvordan sætter du tingene på skærmen? Det kan jeg gøre. Det er sådan noget. Det er sådan noget tykkelipyg. Ja. Ja. Ja, det kan man godt sige. Hey, tak Søren for sharpbusser egentlig. Yeah, jeg er inde i spawn. Nå, fedt. Så Nej, skal jeg har kun der stor. støj, din bitch. Nå, jeg kan også se, hvor mange kill du har, fordi hvis du kun slår ned med stegepanden. Nej. Prøv lige, skal vi se, om dem i banen, de gider at sige hej til YouTube. Ja. Ja. Det har du fat til. Er der nogen, der vil sige hej til YouTube? Du kan... Så sig hej. Hvis der er nogen, der vil sige hej til YouTube. Er der nogen, der siger hej? Ja, det er der. Jo, Der var en, der sagde, nogen. det er på YouTube. Wow. der var en, der sagde fuck af. Ned med en stegepande. Indtil videre har du 1 kill med stegepanden, desværre. 2. Jeg har 25 kill med min sharpbusser. Okay, Ja, jeg 25. har 25 kills. Jeg har domineret mig overhovedet. Hallo, er der overhovedet nogen, der... Der er ikke engang nogen, der dominerer mig nu. Du kan ikke blive domineret, du har ownet så mange. Hey, du lægger ikke engang på første mere. Nej, det er fordi, jeg liggede på det første og på det andet hold. Abe kom på vores hold. Søren DK, han er ikke med os mere. Philip. Nå, det var kraftedeme ikke godt. Det Undskyld, jeg... Ham der Søren DK, han der så ringe til at tweet. Jamen, det var ham, jeg fik sharpbusser af. ja. Det var, jeg gav bare 4 stringer. Han er så dårlig til Det er tweet. tredje gang, jeg er inde i deres spawn. Fuck hell. Jeg var inde i deres spawn for tredje gang. Sådan der, jeg fik ham. Undskyld, Lad os jeg bare sige- spillede. For det helt seriøst, Red Team er de dårligste, jeg har spillet. Og han sælger så en stor indtjener, den jeg gav ham. Og fuck du bare det. Jeg bruger den her anden. Nu bruger jeg en anden ting. Ja. Lukas, eller Tobias, hvad laver du? Der er så mange, der hedder Lukas på Skype her. Tobias, hvad laver du? Jeg er lige været det nyt at spawne lidt. Var han der også? Ja, var det dig, der var Pyro? Mig? Der var en eller anden derinde. Nej, nu gav du mig en god idé. Nu skal jeg ind og spawnkill med min nye flammekaster. Ja, det var det, jeg også havde. Jeg havde... Ej, det snød du for en ny flammekaster. Jeg bruger stadig den samme. Er det ikke Pistoniator tingest? Jo. Ja, okay. Ej, for lol. Jeg så lige på dig. Er det dig, der render rundt som Pyro? Det tror jeg ikke, Tobias. Tobias, hvad hedder... Er det dig, der står lige der? Ja, det er mig. Tobias. Er den ikke fed, den her? Nå, det er den, ja. Den har Philip også. Hvad for en? Flammekasteren. Nej, jeg har byttet den væk. Har du? Jepper. Dum. Hallo? Jeg vil have Der var byttet. jeg gav 4 strains for sådan en flammekaster her, som jeg solgte. Hvad er det? Det er altså ret billigt. Er det ikke? Au, nu mand. Jeg vil ind i der spawn kill. Jo. Du skal ind ad den anden dør. Før du kan komme ind. Det er en bug ved serveren. Ja, jeg kan heller ikke lide den. Der er en dør, du kan komme ind af. Hej, Philip. Ja. Jo. Husk at sørge for, at der bliver ownet helt vildt. Ej, hvor irriterende. Pisse provokerende. Der står godt nok meget, jeg så. Jeg skal ind igennem den dør. Åben. Banke, banke på.
Banke, banke på. Banke, banke. Jeg tror ikke, det nytter ret meget. Jo, det gjorde det faktisk. Nu kom jeg ind. Jeg fik så mange kills faktisk. Hvad hedder en plads? Hvis I kan høre noget af det, bare min lillebror. Var det ham, der sagde det? Ja. Og passer det? Nej, ikke sådan. Olivan, jeg Det spørger gør bare lige lige. umiddelbart. Lad mig gætte, du hedder Lasse, ikke? Jo. Okay. Ikke sige mit navn. Jeg har allerede sagt det. Godt. Jeg håber, I kan udtale mit navn rigtigt. Lasse, kan du udtale mit navn? Sig det. Altså på Steam, eller hvad? På Skype. Nej, det tror jeg ikke. Okay. Lukas, kan du? Det er andet Killer Kid, eller Jeg mener på Skype. Ja, det ved Eller jeg. mit rigtige navn. Jeg skal ind. Lasse, Ja. kan du sige mit rigtige navn? Philip, er det ikke dig? Jo, det er fint. Der var en, han havde fundet 7.000 kills eller sådan noget. Ja, med en bazooka, ikke? Ja. Han er da sindssygt. Er det abe? Nej, det er en eller anden. Jeg mangler skud. Jeg ved ikke, hvor langt vi kan lægge videoer ud på vores channel. Skal vi ikke bare stoppe ind i spawn lige om lidt, så starter vi igen? Hvad er det for et kamera, du har? Downloadet? Jeg filmer med Fraps. Er det selve Fraps, der filmer? Ja, det er programmet Fraps. Jeg vidste ikke, at det kunne filme. Nå, men vi mødes ind i spawn. Ja. Allerede. Hey, Philip, jeg fik den der laver- fire gun. Jeg fik den der flame gun. Okay. Har du dit på engelsk? Ja, hvordan sætter man det på dansk? Jeg Bare sæt Steam på dansk. Se, Dwayne. Hej. Hey, kunne du godt tænke dig denne her? Hvor er du? Ja, den kunne jeg godt tænke mig. Hvad for en? Vil du have den? Må jeg få den? Yeah. Der kommer tæt. Nej, det er den, du har fået. Jeg vil have den. Okay, men åbner I? Åbner hvad? Skal vi Nej, slutte? stopper du i filmen? Når jeg spawner, jeg er inde i spawn. Kom, Start filmen. Nej, stop filmen, og starter du en ny part. kommer du ind? Så stopper vi lige med en lille rundkreds med jer to, der går rundt som spej. I skal gå rundt som mongoler på jorden. Men Spycrab, Ja. Jepper. det er mongoler. Mm. Går I alle sammen i anden klasse? Nej, Jeg gør. jeg går i tredje. Hej. Nå, skal vi slutte nu? Ja. Ses YouTube. Sig ja. Philip, har du noget at sige? Ses YouTube. Følg med i. Ja, we'll see you later. Følg med i 4. afsnit.